I forbindelse med service, så tjekker vi altid maskinens kileramme og kileramskiverne. Kileremmen, den kan sætte nogle forskellige steder på jeres maskine. Den kan sætte på generatoren, den kan sætte ved klipperbord, og så kan de sætte ved bagrullebørster og grummer. Vi går ind og laver en visuel kontakt på jeres remme. Vi tjekker ydersiden, indersiden af remmen, og så tjekker vi også, om der er kommet fremmedlemmer til at sætte i jeres kileremme. Hvis det er, at der er en af disse ting, der er defekte, det kan så betyde, at remmen kommer til at ligge for dybt i jeres remskive, og det kan medføre, at I ikke kan få overført den korrekte energi. Så det skal vi selvfølgelig have ændret, så din maskine den altid kan levere den optimale ydelse.